Mit værste meget. Den morgen min far fortalte, at vi helt skulle fjerne plast fra vores liv. Hvad siger I til det? Først vil han tage vores legetøj. Nej! Så vil han erstatte cykelhjelmen. Vi måtte ikke længere bruge plastemballage til maden. Jeg selv min storebror måtte ikke game. Hvad fuck? Min farfar bruger høreapparat, men far synes, han har fundet en god løsning. Er der noget nu? Men da han forsøgte at tage min mors astmaspray og give hende briller i stedet for kontaktlinser, så sagde mor stop. Helt ærligt. Vi skal bruge plast, hvor det giver mening. Men en verden uden skaber flere problemer, end det løser. Skal vi ikke bare tale realistisk om plast?